Vagn fra Horsens er en glad mand. Han har lige fået svar på, hvilken kontakt anæstesitilsyn registreres under i dagkirurgisk. Det var lægesekretæren Karin fra AUH, der lige vidste det. Nu kan Vagn komme videre med sin dag, i stedet for at bruge tiden på at spørge de forkerte. Et hospital er et travlt sted med masser af dygtige medarbejdere, der indeholder en masse forskellige fagligheder og færdigheder. Med teknologi og elektroniske patientjournaler kan vi yde en endnu bedre behandling og pleje af patienterne. Men en gang imellem har vi brug for hjælp til teknik, der driller. Det er derfor, vi har Midlink. Midlink er en helt ny måde at dele og sprede viden på, som er baseret på vores lyst til at hjælpe hinanden. Hvis dine allernærmeste kolleger ikke har svar på rede hånd, så står 9.000 andre kolleger parat til at hjælpe. Skriv dit spørgsmål direkte i søgefeltet. Hvis spørgsmålet allerede er besvaret, kan du vælge det i listen. Hvis det ikke er besvaret, kan du oprette det ved at trykke på Spørg. Så snart dit spørgsmål er stillet, finder spørgsmålet selv vej til de kolleger, der kan svare på det. Hjælperne sidder overalt, på andre afdelinger, i andre faggrupper og måske endda på et andet hospital. Her har Mette en ledig stund og er i gang med at hjælpe Anders med et spørgsmål. Mette og Anders kendte ikke hinanden i forvejen, men fordi de bruger Midlink, går de ikke glip af hinandens tips og tricks. Midlink gør det let at dele viden og et samarbejde om bedre måder at gøre tingene på. Alle bidrag er vigtige, også dit. Hvad for en viden er der inde i hovedet på dig, som vi andre kunne drage nytte af? Når vi hjælper hinanden, bliver vi alle sammen bedre, og det er en god fornemmelse at være en del af en dygtig og hjælpsom flok. Kom og vær med på Midlink.